sexy and I know it. Hej og velkommen til vores projekt om markedsføringsret. Vi er gruppe 3, bestående af Amit Rahman, Osama Farouk, Latif Redzepi og Daniel Carlsen. Vi har beskæftiget os med markedsføringsloven, og herunder har vi beskæftiget os med paragraferne 1, 6, 7 og 13 i markedsføringsloven. Vi vil i denne podcast kort redegøre for de enkelte paragrafer, og dernæst vil vi komme med nogle eksempler, vi har fundet på de forskellige paragrafer. Men dog er det ikke alle paragrafer, vi har været i stand til at finde eksempler på. Jeg har beskæftiget paragraf 1. Erhvervsdrivende omfatter, at denne lov skal udvise god markedsføringsskik under hensyntagen til forbrugerne, erhvervsdrivende og almindelige samfundsinteresser. Stykke 2. Markedsføring, der angår forbrugernes økonomiske interesser, må ikke være egnet til mærkbart at forvride deres økonomiske adfærd. Markedsføringsloven paragraf 1 går ud på, at virksomheden skal udvise god markedsføringsskik. Derfor skal virksomheder ved markedsføring tage hensyn til forbrugerne, andre erhvervsdrivende og de almindelige samfundsinteresser. Derfor skal den paragraf sikre, at forbrugerne beskyttes, erhvervsdrivende beskyttes, samt samfundsinteresser beskyttes. Begrebet god markedsføringsskik er ikke defineret i loven, men er overladt til forbrugerombudsmanden og domstolene til at dømme. Styk 2 omfatter, at markedsføring, der omfatter forbrugernes økonomi, må ikke forsøge på at ødelægge forbrugernes økonomi, f.eks. forsikring ved urettiget oplysning eller lignende. Eksempel på mulige overtrædelser af markedsføringsloven paragraf 1. I 1995 var der en sag, som blev rejst til Højesteret om overtrædelse af markedsføringsloven paragraf 1. Sagen omhandlede selskab A, som producerede tekstilvarer, og selskab B, som var agenturvirksomhed, og som havde licens fra Walt Disney til at producere og sælge sengetøj med Mickey Mouse figur på. Der blev indgået en aftale mellem A og B om, at A skulle producere kvalitetssengetøj for B. Prøveproduktionen skulle præsenteres til en messe i Tyskland, og hvis sengetøjet ikke slog an, så ville B overtage varen af normal kvalitet til en lavere pris. Da sengetøjet ikke slog an, igangsatte B produktionen af sengetøj i Indien, mens A igangsatte en tilsvarende produktion af sengetøj i Tyrkiet. Herefter påstod selskab A, at selskab B var uberettiget til at igangsætte produktionen, og der var i strid med paragraf 1 om god markedsføringsskik. Da A mente, at B havde begået aftalebrud, og at B ikke havde taget hensyn til A, var der derfor tale om en overtrædelse af markedsføringsloven paragraf 1. Højesteret fandt dog ikke skyldig, eller B skyldig, da retten mente, at A ikke havde tilladelse til at igangsætte produktionen. Paragraf 6. Jeg har beskæftiget mig med paragraf 6 i markedsføringsloven, og paragraf 6 omhandler kort fortalt om, at virksomheder ikke må rette uanmodet henvendelse til forbrugerne, uden at de har fået forbrugerens samtykke. Hvis virksomheden så har fået samtykke af forbrugeren til at rette henvendelse, så skal forbrugeren have retten til let og gebyrfrit at frabede sig, at virksomheden retter henvendelse mod dem. Hvis I vil vide nærmere om paragraf 6 i markedsføringsloven, så kan den findes ind på retsinformation.dk. I maj 2003 så var der en sag om overtrædelse af paragraf 6 i markedsføringsloven. Her omhandlede det en mindre softwareselskab, som primært sælger software, hæfter og bøger til andre mindre virksomheder. Men her var der tale om, at virksomheden havde sendt 156 uanmodede henvendelser til andre mindre selskaber, uden at de havde fået selskabets samtykke til at rette henvendelse. Her lagde Højesteret vægt på, at virksomheden på trods af vejledningen om reglerne i markedsføringsretten valgte at markedsføre ulovligt ved at rette henvendelser til de mindre virksomheder. Og virksomheden lagde endvidere også vægt på den økonomiske og tidsmæssige skade, som
virksomhedens uanmodede henvendelser er gjort. Da modtagerne af de her reklamer skulle bruge tid på at sortere og behandle disse reklamer, så har det selvfølgelig gjort en økonomisk skade på de virksomheder, som har modtaget de her reklamer. Men det her selskab fik så 15.000 kroner i bøde af højesteret, eller det afgjorde højesteret. Forbrugerombudsmanden havde gerne set en højere bøde, men da det var et mindre selskab, og da selskabet ikke var særlig stort på landsplan, så var forbrugerombudsmanden tilfreds med den dom, der blev afgivet. Paragraf 7. Paragraf 7. Ved tilbudsafgivelse, ved indgåelse af aftale eller efter omstændighederne på leveringstidspunktet, skal der gives en efter formodgodets eller ydelsens art forsvarlig vejledning, når denne er af betydning for bedømmelsen af godets eller ydelsens karakter eller egenskaber. Herunder især brugsegenskaber, holdbarhed, farlighed og vedligeholdelsesmulighed. Paragraf 7a. Erhvervs- og vækstministeren fastsætter nærmere regler med henblik på at opfylde de bestemmelser i Europaparlamentets og rådets direktiv om tjenesteydelser i det indre marked, som vedrører tjenesteyderens forpligtelse til at give oplysninger til tjenestemodtageren. Markedsføringslovens paragraf 7 går ud på, at virksomheder skal afgive visse oplysninger ved et produkt, herunder brugsegenskaber, farlighed, holdbarhed og vedligeholdelsesmulighed. 7a omfatter, at erhvervs- og vækstministeren kan fastsætte nærmere regler med henblik på at opfylde EU's bestemmelser. Paragraf 13. Hej, jeg er så markedsføringslovens paragraf 13, og så til at starte med, så vil jeg lige læse noget. Ved erhvervsmæssigt udbud af varer til forbrugerne, dog ikke salg af varer ved auktionssalg, skal der ved mærkning, skiltning eller på anden måde tydeligt oplyses om den samlede pris på varer, inklusive gebyrer, omkostninger, moms og alle andre afgifter. Afgifter eller omkostninger, som den erhvervsgående ikke er forpligtet til, at opkræve direkte hos forbrugerne, er ikke omfattet på første punkt, men skal oplyses særskilt. Hvor varer udbydes elektronisk til forbrugerne med mulighed for bestilling, finder første og anden punkt tilsvarende anmeldelse. Og markedsføringslovens paragraf 13 går kort sagt ud på, at virksomheder altid skal angive den totale pris. Det omfatter så gebyrer, afgifter, omkostninger og ja. Og så vil jeg lige nævne et lille kort eksempel. I august 2007 så henvendte Forbrugerstyrelsen sig til forbrugerombudsmanden på grund af, at der var et rejsebureau, som overtrådte markedsføringslovens paragraf 13. Og det de gjorde sådan helt præcis, det var, at da kunderne skulle ved første musiklæg skulle trykke gennemføre bestilling, så skulle de ende med at betale alle mulige ekstra gebyr, som de ikke har fået oplyst tidligere, og derfor så overtrådte de paragraf 13. Og det er derfor, at Forbrugerstyrelsen de henvendte sig til forbrugerombudsmanden. Og det var så lidt kort om markedsføringsloven paragraf 13. Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees.